Vi har lavet vores have vokse til et vildnis. Velkommen til Athenhaven Vest. 4 kvadratmeter, rummekompost med kaffegrums, krydderurter, blomster. Her er vores lille have, og der er et lille insekthotel her, og der sidder en lille edderkop. Den her sø har vi jo selv anlagt i haven. Salamanderen, som jo også bare er kommet af sig selv, den nyder vi virkelig meget at se på. Jeg vil gerne vise jer min have. Ude af min nedløbsrør, der kommer der vand ligesom alle andre steder. Så er jeg blevet lagt ned i et mosebed her, som består af mosejord ude fra skoven. Velkommen til min have. Det var et blommetræ, der skulle fældes. Og så i stedet for at køre træet væk, så har jeg sat det her i hegnet som en skulptur. Og borer lidt huller i det. Så håber jeg på, at der måske flytter nogle vilde bier ind. Stort dødt ved. En ordentlig krabat skovelm. Jeg har topkappet den her i vinter til spættemad, til spætmejser. Og det ser måske herrens ud, men jeg har topkappet den for, at store grene efterhånden, som de rådner, ikke falder ned i hovedet på mig eller ned på naboens carporttag. Så jeg glæder mig til at se spætterne her. Vi er i gang med at sætte en kasse op til flagermus, så de har et sted at være om vinteren. Glædelig biodiversitet.